Det var bedste take indtil videre. Ja, ja, altså, ja, ja, det var det. Ja. Altså, der var vi på rettere vej. Absolut. vi skal ikke vride kluden mere, end vi... Nej, det er det. Jeg kan bedre lige ikke at have headset på. Det prøver også. Fordi jeg får ligesom, der bliver en luft ja. Omkring lyden, eller... Det eneste er, at din sang bliver ikke så tydelig, men det er okay. It's been a long time since I've seen you. It's been a long time since I heard your voice. Det tror jeg godt, det der gør det, tror jeg, faktisk. Ja, altså, at vi hører. Det er i hvert fald anderledes, jo, ikke? Ja. Okay, jeg skal lige have slettet det.